Hej, jeg er Alexander. Jeg har firma Horses by Vinje. Og i dag tænkte jeg, at vi skulle kigge lidt på, hvordan vi skal lære hesten at lave sideøvelser fra start af. Her har vi Dolly, hun er 4 år gammel. Og der har vi lige så stille startet med at flytte den lidt til siden. Som en forberedelse på, at vi selvfølgelig skal gøre den smidigere og stærkere ved hjælp af sidebevægelser. Og det første, jeg har gjort, det er selvfølgelig at lære den at flytte forpart og bagpart, og jeg har erhvervet mig kontrol over dens hals og hoved hver for sig. Og når de ting er gjort, så skal den som det næste selvfølgelig vendes til pisken. Og det vil sige, at den skal have respekt for pisken, men den må ikke være bange for pisken. Fordi er den bange for pisken, så kan vi ikke komme til at lave noget produktivt. Så vi er hele tiden nødt til at have en hest, der er fortrolig med pisken. Og det vil sige, at vi selvfølgelig kan røre den over det hele med pisken, uden at den som sådan reagerer på det. Så gør vi det, at vi, eller jeg gør i hvert fald det, at jeg starter med at lave værtsæde-agtig bevægelse nær langsiden. Og der er der nogle forskellige ting, jeg har fokus på. Det ene det er, at hesten den kan følge med i hånden, og den kan være i bøjning hele vejen rundt. Og at den er i, mens den er i bøjning, så prøver jeg at holde dens forpart lidt ude, og bagparten følger som regel bare efter. Så det kan I se her. Så det første vi starter med, det er selvfølgelig at få den til at bevæge på sig og holder den lille smule rundet og sørge for, at forparten den forbliver lidt på sporet. Så lige så snart den laver den rigtige form, og lige så snart den har det rigtige bensæt, det vil sige, at den går på 3 spor i stedet for på 2 spor, eller på 2 spor i stedet for på 1 spor, det kommer an på, hvordan den har det med det. Så giver vi den en belønning i form af en lille pause, sådan som her. Og især den her runding her, synes jeg er rigtig vigtig at få med fra start af, at den kan bøje sig i hele kroppen, uden at den nødvendigvis går ind i mig eller følger næsen alt for meget, men at vi kan styre forparten med pisken her. Og det igen. Det må rigtig gerne bare være små bevægelser hele vejen igennem, også små signaler med pisken. Jo mindre signaler og jo mindre bevægelse vi kan lave nu her, jo nemmere bliver det, når nu vi er kommet på ryggen af den, og vi gerne vil til at ride lidt. Og prøve det samme under ridning. Og selvfølgelig prøver vi at lave alle ting fra samme side, og inden vi går i gang, så tjekker jeg altid, at hesten den er dus med pisken, at den ikke overreagerer eller laver nogle unødvendige bevægelser, før vi går i gang. Rundingen flytter forparten lidt ud. Der. Godt. Og her i starten, så er jeg altså ikke ude efter mere end et par skridt. Et enkelt skridt eller to i den rigtige form med den rigtige retning. Det er altså rigeligt fint her i starten, og giver jo grundlag for, at vi kan komme til at prøve det samme, når vi er ude at ride. Og kan man nu komme til det, som vi kan se på den her Dolly her, så sænker den halsen og lægger hovedet ned, og det vil sige, at vi får yderligere stræk i overlinjen. Der. Godt. Og det igen gør, at vi får strukket mere i lændestykket og i baglårene, hvilket igen også er super positivt. Så det er som vi introducerer værtsæden. Det næste det er selvfølgelig, at vi skal prøve at lave en lille smule skænkelvigning. Og når vi laver skænkelvigning, så handler det egentlig om nøjagtigt det samme. Bare at der har vi ikke væggen til eller hegnet til at hjælpe os. Så der er vi nødt til at være en lille smule mere opfindsomme i forhold til, hvordan vi får tingene til at fungere. Så det første jeg gør, det er, at jeg beder hesten om at følge efter mig og gå lige frem. Og så lægger jeg tegnet ind til, at jeg vil have den til at flytte til siden. Og det vil sige, at når jeg vil have den til at gå lige frem, så befinder jeg mig her. Og lige så snart jeg vil have den til at gå til siden, så lader den komme op på siden af mig, holde pisken ud. Og hvis ikke den flytter nok, så kan man så tappe med pisken på bagparten. Og der gør vi det samme igen, lige så snart den laver nogle rigtige bevægelser, så lader vi den få en pause som belønning, således at den synes det hele det er rart. Og selvfølgelig så skal vi jo gøre alle ting fra begge sider. Og det er klart, at den her måde at introducere sidebevægelserne på,
fungerer selvfølgelig allerbedst, hvis man har lavet den her indprinting af signalgivningen forinden, således at hesten har den nødvendige forståelse for, at den skal flytte på de forskellige kropsdele, altså hals og hoved, forfart og bagfart, hver for sig. Så kører det som regel bedst. Når vi skal til at øve det her fra ryggen af, så gør jeg som regel sådan, hvis jeg kan komme til det, at jeg har ikke sporer på mine heste, før de er lige ved at fylde 5 år. Således at vi kan lave så meget indpræning som overhovedet muligt, uden sporer, sådan at vi får dem så gode for benene, som vi nu kan. Og jeg prøver også lang tid hen ad vejen at ride uden pisk. De lærer selvfølgelig pisken i forhold til tilredningsprocessen, men når vi så kommer op og ride, så kan det være, at vi bruger pisk et par gange lige i starten, sådan at vi får lidt mere reaktion på benene, men lige så snart vi har reaktion på benene, og den ligger til, så prøver vi at lade være med at bruge pisk, og det er selvfølgelig også i det her tilfælde her, fordi vi vil rigtig gerne have, at det er benene og min kropssprog, der får hesten til at lave de her forskellige øvelser, således at vi ikke er afhængige af pisken, når vi en dag skal til at ride stævner, fordi som vi alle sammen ved, så må man selvfølgelig ikke ride stævne med pisken. Godt, vi kommer rundt i hjørnet her, og så prøver vi lige så stille at runde den godt rundt i hjørnet. Og så laver jeg det egentlig bare, som jeg nu laver en normal singelvigning på en ældre hest, at jeg bevarer bøjningen rundt om i hjørnet. Godt. Og der er den jo egentlig rigtig fin. Nær langsiden, så retter vi den ud og lader den få lov til at strække sig lidt. Nu vil vi ride ned, og så prøver vi en gang til. Men det er vigtigt, at den skal sige, forstår og adlyder bøjningshjælpen og flytte for indvendige ben, sådan at den bevæger sig op og ud til udvendig tøjle. Der. Good. Ja, good. Good. Og lige så snart den bøjer ind, og jeg kan mærke, at den flytter sig ind mod midten af banen, så gør jeg selvfølgelig det, at jeg prøver at flytte den ud mod hegnet igen. Og når den flytter ud mod hegnet, så fjerner selvfølgelig trykket fra benet med det samme, for at understøtte, at det sådan set er det, vi rigtig gerne vil. Så vi gør det samme her den her vej. Runder ind, fortsætter bøjningen, og så trykker vi med benet. Der går den ind mod midten, trykker med benet. Trykker med godt. Godt. Trykker med benet. Trykker med benet. Godt. Godt. Og på den her volte, der har hun lidt sværere ved det, fordi så skal hun straks sit indvendige bagben ind under sig. Og det er i det her tilfælde venstre bagben, og det er hun ikke så glad ved. Så derfor så vil det byde på lidt større problemer her på venstre volte. Og min fornemmelse er her på venstre volte, at hun også vandrer mere ind mod midten, og er en lille smule mere død for hjælpen, altså død for hjælpen. Og det vil sige, at vi nok skal bruge mere tid på at få hende lidt så skarp på venstre volte som på højre volte. Men forudsætningen for, at vi får lavet nogle gode værtsæder for hende her, den er sådan set god nok, fordi at hun har jo en allerede nu en generel fin forståelse. Good. For hvad det er, vi skal. Vi kan prøve lige her at presse bagparten lidt mere ud, fordi good. Bagparten lidt ud der. Good. Sådan. Så tjekker vi lige, at vores halvparade den går igennem. Vi runder hesten lidt ind. Mærker, at den ikke ligger for meget efter i indvendig tøjle, at vi kan trykke lidt med indvendig ben, uden at den løber væk. Og så lidt så stille prøver vi. Good. Good. Og det her er jo fordelen i det system, vi arbejder med i tilredningen. At vi allerede fra start af lærer hesten, at den kan flytte på sine kropsdele lidt hver for sig. Good. Fordi det her, det er første gang, den prøver at gå værtsæde i trav. Og som I kan se, så er der ikke rigtig de store modstridninger. Ikke?
og eller store problemer. Den har allerede nu relativt god forståelse for, hvad det er, den skal. Og det er jo super, fordi det giver mig mulighed for at lave nogle introduktioner til de forskellige øvelser, uden at jeg skal lave konflikthåndtering med min hest, inden den lige lidt andre ting at kigge på ved naboen her. Good. Og selvfølgelig så er vi jo nødt til at være beredt på, at tingene ikke går efter bogen fra start af, sådan at vi eventuelt skal prøve igen. Og som jeg også sagde i skridten her, så den her volde her, så har hun lidt sværere ved at holde balancen, når hun skal flytte indvendig bagben ind under sig selv. Hvilket gør, at hun også får lidt sværere ved at lave selve værtssaden. Hun laver trods alt et relativt fair forsøg her. Og har et kæmpe grundlag. Kæmpe grundlag for at komme til at lave nogle rigtig, rigtig habile, fine øvelser.